op til 22,2 km på literen i en BMW 5-serie, kan du køre på første klasse med god samvittighed. Se dine muligheder på bmw.dk/firmabil. Jeg er først og fremmest personlig. Jeg kan være vigtig, kærlig, red. Lige hvad du vil have, skal være. Jeg har ventet med glæde og nogle gange alvor. Jeg bliver altid modtaget med opmærksomhed og respekt. Jeg er brevet. Et brev betyder mere. Yes, we can. If there is anyone out there who still doubts that America is a place where all things... 1000 ord siger mere end et billede. Jyllandsposten. Nu med endnu stærkere fokus på udland, politik og erhverv. Og masser af sektioner og magasiner hver weekend. Jyllandsposten. Hvis du vil vide mere. Nordjyllands Trafikselskab søger ny administrerende direktør. Nordjyllands Trafikselskab går forrest i udviklingen af den kollektive trafik. Er førende til at udnytte de digitale muligheder til gavn for de rejsende. Og arbejder med klimarigtige løsninger. Vil du stå i spidsen for videreudviklingen af Nordjyllands Trafikselskab og sikre selskabets fortsatte markante position i branchen? Så se mere på mercuriurval.dk. Mercuriurval, fordi mennesker betyder alt. Efteråret er på vej, og fru Storm vil stadig gerne have et godt indeklima. Jeg lukter lige ud. Er du også træt af gennemtræk? Så brug energien rigtigt og få Lindab Villa Ventilation. Bestil et uforpligtende tilbud og vind et weekendophold på villaventilation.dk. Alle taler om afkast, men få sætter tal på din risikoprofil. Sådan er det ikke hos Nordea. Tal investering med Nordea og sæt tal på din risiko. Læs mere og book et møde på nordea.dk/investering.